Spillet billig afart startes ved, at de to spillere har en bold til at stå her. På samme tid cirka skyder de den ned på den anden bande, og så den bold, der lander tættest på den her bande, uden at røre den, vinder. Og man gør det så indtil, at der er nogen, der lykkes med det. Den røde bal placeres her, hvor den tættest på er, og de to hvide står så på de markerede pletter, og man har kejlerne. Starter jeg for eksempel, jeg skyder den røde bal, rammer den hvide, så rammer den måske en kejle. Jeg får 1 point. Hvis jeg til gengæld havde ramt en kejle, og også ramt den anden hvide bold, får jeg dobbelt point. Sådan er det altid, uanset hvornår i omgangen jeg rammer den anden hvide bal. Hvis den røde kejle tilfældigvis havde fulgt med og væltet nogle kejler, omgangen er annulleret, point annulleret. Efter en omgang, en anden ting, der kan annullere et skud totalt, er, at man skyder en af ballene i, og så man vælger kejler. Bum. Omgangen er annulleret. Alle bolde i spil slut. Hvis man tilfældigvis skulle skyde alle bolde i på et skud, taber man spillet. Ja. Efter en omgang, nu har jeg lige haft en omgang, så er det modstanderen, der stiller ens kejler op. Bum. Det går vældig godt. Se ham lige en gang. Men hvis man fumler med en kejle og vælter en af de andre kejler, så er det min tur igen. Og så skal han så prøve igen, vel sagt. Ja. Så kan man få 2 skud. Ja, så kan man få flere i streg faktisk. Men det er fint, det går. Det er fint, det går. Den her bliver skudt i herfra og ryger ned. Bolden står over på den side her. Derfor så skal den i den modsatte. Så står den Det er herovre. så et dårligt eksempel af, ikke? Men så skal den så sættes. Sådan er det med alle bolde. Var det sådan de Og hvad spiller basic regler? selvfølgelig til 40? Har vi ikke det? Jo. Man spiller til 40. Man spiller selvfølgelig til 40. Ja. Og så kan det jo ske nogle andre ting undervejs. Og det er for eksempel, at man kommer til at gøre sådan her. Og så gør sådan her. Nej. Og Ringer på klokken. Jeg ramte lampen. Så giver man en omgang. Og det sker mere oftere, end man skulle tro. Så har vi vi har nogle få regler mere. En anden ting, der kunne ske, er, at en kejle på en eller anden måde rammer en kejle. En bold rammer en kejle så hårdt, at den ryger ned her. Så det, der sker, at man spiller næste runde. Hvor man lytter op og tager noget, hvis man er En herre, så tager man diller ned. Ja, og hvis man er en kvinde, så finder man ud af det. Så finder man på noget andet. Ja, det skal man nok kunne klare. Og så er der selvfølgelig også, vi har haft det der med, hvis man skider i bukserne, mens man skyder, så har man altså også tabt, men så har man også hunderet over for den anden. Og så har man, hvis man prutter, mens man lige skyder, så skal man lave englehop. Ja. Så tror jeg egentlig, vi er. Nu er så er der også det der med, hvis du rammer her, bum, og den her kejle, der, men så røde, den rammer på en kejle, der allerede ligger ned. Ja, eller en af de andre bolde også, vel sagtens. Eller en af de andre bolde. Og hvis den selvfølgelig rammer ind, så den vælter en kejle, så har man også det point med, fordi det var en kejle, der lå. Så en rød bold må aldrig ramme en kejle, medmindre det er en kejle, der ligger nede i forvejen. Og så må den ramme alt, hvad den vil, og vælte alle de andre. Ja, og det var egentlig reglerne til billig afart.